Ja, vi prøver lige at lege lidt med halveringstiden her, og hvis vi lige prøver at smide nogle kulstof 14 atomer ud, så ser vi heroppe, hvordan de henfalder. Vi ser, at halveringstiden er cirka 5.730 år. Lige prøve at gøre det igen. Det kan 10 til, og pauser den her, så ser vi, at der ved halveringstiden, det er altså den tid, hvor med halvdelen af alle atomkernerne er henfaldet. Så vi kan se her, at det skal være 5 kerner, der er henfaldet ud af de 10, og det ser vi, at det er rigtigt nok. Hvis vi prøver lidt at lege lidt med henfaldshastighederne, så kunne vi for sjov skulle prøve at tage uran her. Så skal vi lige prøve at se og prøve at smide nogen ud her. Så ser vi hernede på kurven, hvordan uran det henfalder, og vi ser her, at hvor mange procent der er tilbage. Halveringstiden her er så her, hvor de krydser hinanden her i det her område. Og vi ser her, at den ligger på cirka 3,8 et eller andet milliarder år. Så den har altså en noget længere halveringstid end kulstof 14 altså har. Du kan se her, at de følger hinanden omvendt her. Og hvis vi kan lige prøve at gøre det samme med kulstof 14, og så ser vi, hvordan det altså går noget hurtigere, og hvordan det igen passer meget godt med halveringstiden her, som vi har her. Så skal I prøve tilbage, hvis vi har her, hvis vi planter et træ, sådan her, så ser vi her, hvordan at indholdet af kulstof 14 indtil det dør er lige med 100%. Fra der vil indholdet af altså kulstof 14, det vil henfalde i træet. Så der vil altså være mindre og mindre af kulstof 14 i træet, og det vil man så det er den måde man bruger til at datere, hvornår noget er dødt på. Simpelthen ved at se hvor meget kulstof 14 som der er tilbage, fordi at man kender forholdene, hvor det er lige nu og hvor det er levende.